Fjernsynet er tændt. Fjernsynet er slukket. Og ja, min mand er lidt blevet dræbt derude, og jeg aner ikke helt, hvad jeg skal gøre. Kan I ikke godt sætte vognen ud eller et eller andet? Hjælp mig. Hjælp. Tak. Tak. Take off! Nå ja, der er jo kun mig. Videre. Sætter du ikke for 2? Slet ikke. Nej, det er ikke. Det lugter, han har ikke været med. Men det er sådan nogle øjeblik over, når jeg var tøjet op. Nej. Jeps. Det er helt sikkert mor. Jeg kan bare ikke se skudhullet. Hvad har vi lige der? 9 millimeter. Den værste slags, sådan lidt uoriginalt. Efter også andres mening. Ja. Nå, så er der vist ikke andet end blod og lever tilbage. Lækker blanding. Jeps. Det eneste skudsår i miles omkreds. Tror jeg nok. Nå, tilbage til stationen. De kommer til forhør igen. Nå, du er forsøgsobjekt 1. Hvor var du, da han lå oppe i himlen? Jeg må lige få spørgsmålet igen. Hvor var du, da han... Jeg var... Hvor er jeg var? Jeg var på arbejde her. Arbejde? Ja, arbejde. Hvad arbejder du som? Jeg arbejder som stripper på et lokalt diskotek. Hvordan i fanden kom du derind? Du vil se, hvordan jeg kom ind. Nej tak, det har vi haft fri her på det sidst. Nå, okay, er du helt sikker? Ja, det er jeg faktisk. Jeg kan godt lige sådan... Nej. Op med den der igen, fru. Jeg har ikke brug for at se mere end det, jeg ser nu. Men... Så, hvad... Har du et fritidsarbejde? Hobby? Sex. Jeg er også luder. Forsøgsobjekt 1 fejlede. Hvad? Så er vi her igen. Du tror måske ikke, at jeg kom tilbage for at afhøre dig igen. Ulækkert.
Vi har nogle lidt anderledes spørgsmål i dag. Andre venner, nogle han kendte bekendte. Der var Bob. Og hvad laver Bob? Bob. Bob. Og hvad er at Bobbe? Det er Bobbe. Kan du vise mig, hvad Bobbe er? Okay, det er... Okay, det har vi så rigeligt om. Andre venner. Der er en, der hedder Sky, fordi... Hvorfor jeg kalder ham Sky? Han hedder ikke rigtig Sky. Men hvorfor jeg kalder ham Sky? Det er på grund af, at jeg ikke helt ved, hvad han hedder. Men han kalder også sig selv for Sky. Men det er kun min mand, der ved, eller vidste, hvad han hed. Okay, ved du, hvad Sky laver til hverdag? Nej, det gør jeg ikke. Kender du hans hobby? Nej. Jo. Nogle gange har han pistol på sig. Men... Nej. Altså, nej. Ved du, om han har jagttegn til den slags? Nej. Nå. Men... Jeg har lige hans kørekort. Nå, det er da altid en begyndelse. Jeg tror, det var alt det, vi behøvede at vide.